Halløj, og velkommen til. Den dynamiske duo er samlet igen. Og hvis I ikke ved, hvem det er, så er det selvfølgelig mig, Nufi. Fordi vi er simpelthen bare guder til det her spil. I dag der spiller vi egentlig bare nogle normale games. Men det var sådan, at vi spillede ikke så mange games. Men vi havde faktisk mange gode games. Og det ligner ikke os. Så det er faktisk en forbedret dynamisk duo, vi er ude i her. Ja, jeg har ikke set den komme selv, at det gik så godt, som det gjorde. Men dem kan I jo se. Nogle klips er her. Inden jeg viser jer de klips, så må I gerne bruge min kode herinde i itemshoppen. Så er I altså bare super dejlige. Og så må I også gerne abonnere. Fordi der er rigtig mange af jer, der sidder med, som ikke abonnerer. Hvis det er, fordi I ikke har en account, så er det også fair nok. Men hvis I har en account, og ikke er soppet, og ser med regelmæssigt, så sop lige. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så må I også gerne like videoen. Det vil jeg også sætte stor pris på. 400 likes. Kan vi få det? Er det for meget for lange? Det tror jeg ikke, fordi I er så geniale. I kan også give 400 likes. Takkens. Men lad os komme til videoen. Du kommer til at overhale mig. Ja. Har vel nu, Fie. Ja, hvad med den der drumstick? Den har jeg ikke. Nej, den samme. Jeg tror alle sammen har nogen samme hastighed udover den der. Du er også bare meget hurtigere. Vent lige. Ja, du overhaler mig. Okay, shit. Løber man egentlig i normalt tempo? Det tror jeg faktisk, man gør, ja. Jeg fuck, er det her? Nej, du er ikke. Jo, der er en, der har 5 HP. Jeg har mistet rigtig mange skud, og der er en, der kaster de der batmerings efter mig. Den er en lidt mærkelig emote, fordi man spiser ikke noget af pizzaen. Den forsvinder ikke. Nå, på den måde. Det lader som om, de spiser den, men den forsvinder ikke rigtig. Den er god, men der, igen, der sådan en pizza vil jeg faktisk gerne have. Så er man bare uendelig pizza. Du ligner en, der nyder det i hvert fald. Ja, det gør jeg også. Kan du chill out med den tag der eventuelt? Nej. Chill out tag. Og så er der lige fake flush. Ej, nok type... Faktisk er det mærkeligt, at Daniel speaking der nu. Ja. Altså, det er fint nok, at der sker noget der, men ja, ja, det er sådan lidt tomt sted. Når alt andet har været... Men så præcis sådan et sted som der kunne trænge mere, fordi der er længere mellemrum mellem steder med altså navn. Nå, ja. Men der ligger til gengæld fire store... Ej, okay. Nok. Jeg fik en skar. Den nummer jeg af. Nu fik solen kommer. Løb. Det når jeg aldrig det her. Gotta go fast. Men nu gør jeg. Naruto run. Det er lige om der ikke er et pixel hernede måske også. Det kunne være meget lækkert. Jo, det var det der. Det sagde med lobby. Der er også en blå AR, hvis du har noget bedre. Kiste det. Det kan være der en grappler til dig i dag. Smider jeg batbobsene? Nej, så smider jeg sgu da... Jugways, ja. Kønne, du får alt forskelligt. Det er jo vildt dumt. Kønne siger... Giv mig det. Ja. En god leg. Den kan vi godt blive ved med. Ja, ja, den er faktisk meget fint. Wow, Kønne. We in this. Jeg rammer 150. Han hopper. Ja. Han er nok. The Bad Princess. Der er flere her. Yes. Det er Gucci. Ja, jeg kan ikke finde ham. Ja, der er hvorfor? Ja, så skal jeg holde. Jeg hopper ind i riften, hopper ind i riften. Pis, han bliver der. Han grappler. Han har 1 HP mere. Han er bare nok, ham her. Hvor den der taktik med at smadre... Jeg første lige ham her. Bare lige fordi sådan kan der jeg. Og ikke dø, for så først er der nok dig. Nice. Jeg lader det sidste ligge. Ja, der er... Okay, de er alle alene, for der lå en herovre også. Okay, så vi er 2 mod 1. Yay. Det er fra før. Han er ikke med skjold, han er 30... 40 hvid. Nice. Jeg går ned i hans box, jeg kan ikke finde ham. Så er han gået videre. You hate to see it. Ja, hvis det er din egen.
Lad os samle dem lige op her, og så kaster jeg dem over i hovedet. Det er jo ikke dine øjne. Ej, okay, hvis det holdes. Ja. Yeah, boy. Okay, nu kan det godt være, at jeg bliver sniped, kønne. Det er set før. Okay. Hvis han har stukket hovedet op der, ikke? Så var du sniped. Ui. Hvis han vil noget. Ui, vi får zonen. Jeg vil meget gerne ramme dig, men han vil sådan noget. Han er ikke med at skjold. He's all yours, Snoofy. Jeg kan ikke komme ud af den her boks. Okay, jeg kommer nu. He's my baby. Måske er han. Måske bliver trapped. Oh, shit. He's all yours. Så, nu er det hele off, Snoofy. Fuck, jeg har aldrig haft så mange bål, tror du ikke? Åh, så lidt. What the fuck? Lad dig blive ild! Hvad er det? Ejlt. Kønne finally eliminated det nu, P-boy. Here we go. How sweet. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg betræder... Forrådeholdet betræder. Jeg sådan... Sin fordanske version af det engelske ord, betrayed. Betræder. Ja, det betræder. Og se, der kommer bots til Fortnite. Bots? Ja. Altså som rigtig bots? Bots. Så er det sådan med, at de vil improve matchmaking. Generelt, så man så får chance for at møde nogen på sit eget niveau. Og så dem, som er rigtig, rigtig dårlige, de vil som regel møde bots. Så jo bedre man bliver, jo færre bots møder man så. What? Hvordan finder de ud af, hvor god eller dårlig man er? Ja, det ved jeg så heller ikke helt. That's the question. Det er en svævert. Svævert? Det er det. Spiste du ikke svæverten? Jeg har... Skuffende. Men jeg kan spise flere. Nej, min kønne, så må du da vælge ordentligt næste gang, ikke? Jamen, den må da godt have lov til at svæve lidt og være en fri sjæl. Det er en fri sjæl. Jeg har uanset været dernede. Der er en ude på kanten, der hopper sådan og kigger. Han har 150. Very nice. Jeg rammer meget godt med en sniper lige nu, det er ikke så dårligt. Han er over ved det der hus. Ja. Jeg ramte ham lige 150, inden han... For liv. Ja, han er simpelthen skjold, jo. Han er inde i huset, kan jeg se. Yeet. En arm 27 indeni. Sidder i soveværelset derinde. Er det det ene, der mener der? Det er ikke nogen af vores. Åh, okay, så vi skal lige være opmærksom på, at der er flere. Ej, det er en bedre shotgun, dem der. Hvad er det? Kan jeg lige få til handen fra mig der? Tak. Det var ham fra før, okay. Oh shit, der er en her, mand. Ja, jeg tog ham. Den ene er skaldet, det har ham der. Han er skadet 84. Han er levet. Jeg har lige snipet før ham der. Åh, det er ikke. Nice. Very nice. Nej. Kan du løbe ved siden af mig? Jeg kan løbe. Jeg tror, at man er hurtigere uden en sandwich. Taco. Taco der. Hvis jeg begynder at høre musikken, så grappler jeg. Okay. Åh, oh, shit! Nej! Hvem er du? Det er sidste hus. Kampen 51. Pain er low. Er nok. Jeg lander på en smate. Dude! Nu er på en smate. Åh, han er inde. Hvor er det her? Han er der. Det er ligesom den trackede ham, den der. Jamen det gør den. Hvis du får det der symbol, så tracker den det. Ah. Jeg ved, om de kan komme så langt. Kan de? Jo. Ja, okay. Jeg skal kaste over. Ja, det gjorde jeg ikke.
Okay. Det er noget, jeg ikke kommer med på. Men de pusher vel ikke. Og det mener jeg ikke. Og dog. I det. Ah, nice. Bitch. Kæmpe maniac. Hardpig. Det er nok. Kom til højre. Go, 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 go. Nå, jeg glemte fuldstændig også sådan der. Ej, du får ikke en vinder. Play up det. Nej, han er ramt. Det. Oh, fuck. Okay, jeg stod og kiggede ud. Det var måske dumt. Jeg tænkte, ham havde du. Nej, det havde jeg ikke. Nå, min shotgun, den skadede kun. Ah, oh, fuck, jeg var der. Okay, du var. Ej, jeg lige hovedet på mig. Så det var lige ved, det var lige ved at gå galt, det der nu. Det var ikke tæt overhovedet. Overhovedet ikke. Men hvad hvis man grappler på den skifte skyld, man ikke? Jeg tager lige en pizza. Ush, det var jo okay. Er du close? Så kan man der. Han er så low. Hvor du fik ham, what? How? Ja, det ved jeg heller ikke, for jeg ramte ham sådan en her. I'm not blocking my how. de er sjove. Oh, no. Der er en nord, som vi ved også. Det var ham, der fik dig. Åh, jeg har ikke en ignore her. Ingen shot tag. Ingen mat. Fuck, ingen mat. Anders, gør det. You actually go, girl. Hvordan fanden er jeg i live? I don't know. Got to run it. Ja, jeg går lige på mig. Det kan være, at jeg lige skulle bruge min grab. Ej, vi bruger bare nogle dårlige, der kommer ind. Okay, kom her ud til mig. Åh, oh, der er en, der lander lige på mig, lige efter jeg brugte f***ing, man. Hello, mid for a crack. Han har 1 HP med. Men hans venner har selvfølgelig også nu. Ja, jeg ramte den ene her 2 HP. Der var vi dårligt stillet fra starten af. Ja, det var vi. Uploadede du så Batman ting i dag? Ja. Yeah. Og så har I uploadet Minecraft, ikke? Oh, nej. Skide buksen. Ja, den er åben den der, fuck. Der er ikke nogen her. Den der er ikke åben. Hvad? Han er bag dig. Ja. Han er rundt 30. Han smater på mig. Oh. De er givet sådan noget. Okay, godt, Maxi. Den ene død. Nej. Okay, han er headshotet. Han død. Han død forholdt. Ej, han klarede ikke Nufis parkour challenge. Lol. Der er et jobsplit her. Eller job her. Jeg kan have sløb. Jeg kan også bare bruge to. Jeg har to jobsplits. Du bleefede mig lige i kønne. Nå, for fan. What the heck. Hvor er du henne? Der. Jeg kommer lige med 2 tjokspladses, ja. Han klarede lige præcis ikke nu for parkour challenge. Nej. Det er simpelthen dårligt. Jeg prøver at klare den her fra kønne. Jeg har en job. Okay. Jeg kan godt kønne. Nej, også en, ellers har jeg også en grappler. Okay. Kan jeg ikke kønne? Ej, jeg lavede ikke en grappler. Hvorfor fanden får jeg killet for det der? Jeg kan bare drikke sløben, hvis det er. Ja, står bag det træ dernede, lige der. Yes. Der er jo den ene. Nice. Overkill, men han er ramt 30 hvid, mand. Han lapper det videre. Ja, på mig. Oh shit, jeg faldt ned i et hul. Det er en nok. Han er ramt for et skjold. Han er ramt igen på skjorden. Han død. Nice. Der er en tilbage. Han har ramt 33 hvid. Det er bare et tag, men jeg fik ikke. Har du nogen rockets? Nå, det var mig. Du kan bare skyde på ham igen, væk. Ej, det er også uheldigt, når man lige har en RPG til sidst. Det kan så godt gå ondt. Det er ikke rart.
Det er det faktisk ikke. Mere. Nej, jeg nåede ikke spise mere pizza. Jeg er heller ikke ved med at være sulten, kvinde. Nej, ikke gør for det. Nej, jeg går ind i rød. Okay. All right. Rød er der ikke nogen, der lander i, jo. Det er en nublanding. Shots fired. Toxic behavior from Noofy Boy. Jeg har fundet så meget, hvad hedder det, skjold og... Altså, jeg har 2 medkits, 5, hvad hedder sådan noget, 5 bandager og en sløb og 3 minis, altså det er... Jeg vil gerne have lidt af de minis der. Danser. Ja. Det var derfor, han danser. Jeg skulle måske se komme den der. Her, gør en medkit. Hvor er det med? Oh, perfekt timing! Ej! Jeg står ned med en minigun. Ja, han er laser af mig. Wait, what? Jeg spurgte ham. Du er født. Han er stadig skjold. Han er ikke god med mig. Bane under trappen. Der er stadig et bål. Ja, rent det. Jeg håbede bare døren. jeg ved ikke, hvad jeg... Ja. Jeg nåede godt at se den, men der var det sådan lidt for sent. Ja, ja. Også fordi du var i spring. Ja, ja, præcis. Han var i hopdommer. Kønne, du faldt lige for det ældste trick i Fortnite. Ja. Yeah. Ja. Hvordan har du det? Jeg gav dig 2 minisæk, Kønne. Nå jo, jeg troede, jeg havde prøvet dem begge to. Ja da. Det er jo heldigt. Nu skal du lige være der i hovedet igen. Ja, det er rigtigt. I am feeling so good. Do-do. Down, down. Down, down. Down, down. Down, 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 down. Nå, jeg går ned i Østhus og kigger. Jeg tror ikke, der har været folk. Og når man ikke har det godt, så er det I'm feeling bad. Også det, ja, den der. Had a bad day. Taking one down. Sing a sad song just to turn it around. Så shoot me bush, shoot me bush. He shoot me bush. Correct, han er correct. He shoot me bush. Crack down the block. Made it twice. Nothing nice. Åh, det er det. Jeg var den. Og ja. Wow. Jeg kunne ikke se finde ham halvdelen af tiden. Det er rigtig spændende. Open fire! Han har ramt 2 gange. Ja, mit blume virker ikke. Jeg ramte ham 1 gang. Han er ikke mere så skjold. Han er den, han sniper. Okay. Stand mate. Det kunne jeg næsten regne ud. Han har ramt 75 hvid. Med en dølle, mand. Ui. Dølhammer, han kalder det nu. Nice. Han skulle da lige tage 50 af sit skjold. Kom den anden, han er læset. Han gav sig lige 50 af sit skjold. Kom har du kun. Nice. Han er læset, han er 1 HP. Han er 1 HP. Hvorfor så jeg ikke her? Hvor er han? Okay. Han er nok. Hej, Mace. Det er nej, de der blade der, man kan ikke skyde forbi dem, men du vælger ikke... Den er cracked. Han er død. Han er faktisk død. Det er ikke nok. Jeg kan høre flere. Ja, det er bare her, der sker. Ja, jeg stikker af. Og der er 2 på mig. Okay. Ja, en skaldet, en der kan med skjold øverst. Jeg kommer ned. Fuck. Her er en fejler. Ja, de fejler mig lidt. Jeg går lige lidt ned. Han har også en. Han snokker sig selv med den. Det er ikke sådan, man bruger den. Idiot. Hvor den sidste? Han står lige der. Han er lige over her. Jeg har også en. Det er begge to en RPG. Nej, det var mig, der lige skulle. Okay. En død her. Der er også en RPG. Nej, med her. Det er vennen til ham, jeg lige første. Han stikker af. Ej, han er laseret. Han er blevet skudt af en anden. En også. Nice.
du bare holder og presser. Ja, jeg popper lige to minis her. Så bare lige få en applaus til Riff. Ah, nice. Very nice. Okay, min... Han opgav lidt. Ja, den slår sig selv. Jeg ved ikke, hvad der sker. Mit spil slår sig selv. Så ja. Super. Auto-bot. Ja, det er sådan en autoklikker, jeg har. Sådan når jeg skal grind og farme mat, så jeg gider at røre en finger, så går man bare lidt rundt og slår sig alt.